Kegab! Kegab! Gott! Komm! Komm, Akademie, komm! Hjælp ham! Hjælp ham, Jol! Kom, Karl Emil! Kom ud og hjælp ham! Kom med, Valdi, kom med! Kom med, spillebold! Bertram! Kom, Bertram, tager!
Komm schon, Bertram! Komm schon, Bertram! Ja! Godt, Carl Emil. Den tog du imod med hele din flotte krop. Ram bukken. Jeg har aldrig været større selv. Kom med op, ikke også? Godt, Dan. Ja, også master. Det er mega fedt. Så skyder du. Kom efter, Mads.
Kom nu, Valle. Kom, Valle. Række. Hey, stop. Stop. Kom ud. Godt, Mads. Godt, Mads. Godt, William og Mads. Victor, godt forsvaret.